Minecraft Demands Event. Ja, vi spiller Minecraft TF2, som vi hele tiden har gjort godt nok i den her video. Har vi haft til at kigge. Her var ikke. I morgen skulle lade der var så mange videoer op, fordi så har der fandme været roligt i 20 år. Og så har jeg fandme ikke noget at lave en video op, men vi spoler videoen frem indtil slutningen. Den kommer overhovedet ikke til at være så lang tid, den her. Det var en lille kort video. Hvor den resten skal være der. De hacker det sammen. Speed up. Ja, så stopper der banen. Nu kan vi ikke smide nogle hjelmer. Så det er jo bare dejligt. Ja, så kommer vi ud i, hvilken bane vi kommer til. Hvis det er den bane, jeg hader, så tror jeg faktisk lige, at jeg gider ikke op til det. Altså, den bane hader jeg. Nej, det er sådan. Vi kan godt lige op til der nok. Jeg ved ikke, 15 sekunder ind i den. Eller ja. 100 sekunder ind i den. Det var sådan, jeg mener. Det er helt lige meget. Vi spoler op nu. Jeg magter ikke op til den her. Jeg lige har ret og undskyld, jeg ikke kom så mange videoer op. Det er fordi, at det er lidt, jeg har uploadet kun i eller sommerferien, så har det bare været fucking travlt i skolen. Så kan jeg bare ikke kunne nå det, men tak fordi I gad med. Hej hej.